Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen her til dagens udsendelse. Jeg havde nær fået aftenkaffen kald i halsen i går aftes. Jeg var faktisk på vej hjem fra Social Media Ads-konferencen i København, som Obsidian forlavede. Jeg vil bare lige give et shout-out. Det var et mega, mega fedt seminar, var det jo ikke, men kursuskonference. Det var mega fedt. Jeg kan kun anbefale at få købt de billetter til næste års event. Det er ganske en klasse. Nå, det var ikke så meget det, vi skal snakke om her, men jeg synes lige, at når nogen laver noget, der er godt, så skal de også vide det. Det var altså i orden. I går aftes, der var det så sådan, at jeg kørte hjem med toget, og det er fint nok, at jeg hopper ind i bilen og kører min knæk på efterskole i Nordjylland, og så er det, at jeg sidder der i bilen sammen med ham, og så får jeg nyheden sådan halvt på sådan noget P4, som lyder som følgende. Det, der står her, det er digital. Styrelsen giver påbud til Meta og Google, og så er det jo straks, at jeg tænker på her, nu er den gal igen. Hvad er det nu? Det er et eller andet med cookies. Hvad er det nu, vi ikke kan? Er der nu noget med, at vi ikke må måle mere? Bliver der fjernet endnu flere data fra os, som sidder og driver en webshop? Bliver det nu sværere at måle, endnu sværere at måle de her data, der er så afgørende for, hvordan vi skal køre vores markedsføring? Det er jo heldigvis fra annoncørens synsvinkel sådan, at vi skal ikke sidde og gætte, vi har mulighed for at præsentere noget relevant for brugerne på baggrund af deres adfærd. Og det kan man også godt gøre igennem Google, Facebook, Pixel, og man har noget forskellige måleværktøjer for Google Ads, nogle forskellige ting, og så er nogle scripts og noget JavaScript og noget. Der er jo selvfølgelig sikre, at vi faktisk kan genkende brugeren, og har en mulighed for at præsentere dem for nogle gode annoncer, der faktisk er målrettet og specifikt til dem, og som faktisk også et eller andet sted set ud fra måske synsbrugerne, fra brugerens synsvinkel, faktisk også er relevant, og derfor ikke nødvendigvis er dårlige for vedkommende. Og det er sådan lidt det der skisme. Hvor meget privatliv skal man have? Skal alting være totalt anonymiseret? Vi må ikke lave remarketing til brugeren, fordi brugeren skal have alt have rådret over sin egen data. Det skal man selvfølgelig også have. Man skal i hvert fald kunne frasige sig de her markedsføring. Det er jeg helt med på. Men på den anden side set, annoncøren vil også gerne give noget, der er fornuftigt, og brugeren vil måske også gerne modtage noget, der er fornuftigt, så man ikke sidder og får nogle fuldstændig ligegyldige annoncer. Lidt ligesom, når man sidder til noget på en eller anden tv-kanal, så kommer der en eller anden fuldstændig tåbelig annonce, som dybest set bare spilder din tid. Her har du faktisk en mulighed for at få nogle annoncer, som er fornuftige, som ser ud for brugerens synsvinkel. Så derfor fik jeg lidt den her kaffegale i halsen, da jeg så det her første runde, og jeg tænkte, åh nej, hvad er der nu sket? Men det var sådan lidt halvt, det man hørte i radioen der. Men det der i det, det er, at de iværksætter den her undersøgelse her i sommeren 2022 imod den danske side, der hedder da.facebook.com og google.dk. Det man så nu, når man læser det her, jeg skal nok lægge et link ned under videoen her, det der er i det, det er, at man har udvalgt de her sider her, fordi det er nogle store sider og sådan nogle ting, og det er fair nok. Det der så er i det, det er, at de skal opretholde de her, kan vi sige, cookie-krav, der er. Det vil sige, at man skal have en mulighed for at gå ind og ændre samtykke, så brugeren kan opdatere. Man skal også gå ind og sige, jamen, hvad er det, man principielt har sagt ja og nej til. Ret simpelt og enkelt, det skal være skrevet i et klart og præcist sprog. Altså de ganske almindelige cookie-regler, de bliver ikke overholdt af virksomheden i forhold til det, som Digitalstyrelsen er kommet frem til. Og det er de to virksomheder, der hedder Google og den, der hedder Meta, altså Facebook og Instagram. Og det er jo ret interessant, at de griber fat i de hjemmesider. Jeg kan faktisk ikke huske. Jo, det er jo ikke rigtigt, fordi når man sidder i en incognito browser, så dukker den her samtykke tekst op fra Google, som man så kan trykke på. Og så kan man der sige ja tak til cookies. Det jeg frygtede, da jeg så det her, eller hørte det her i radioen, der fik den her kaffe galt. Det var ikke lige den kop, men det var en papkop. Men også lige meget. Fik kaffen galt i halsen der. Åh nej, hvad nu? Det der jo i det, det er, at vi kigger jo ind i en fremtid, som alt andet lige vil være uden cookies, og det vil den så ikke være alligevel. Det her er jo et skridt på vejen. Det der er ved at ske, det er jo, og det er jo, så kan man sige, det er godt eller skidt, men tredjepart cookies vil forsvinde. Og en tredjepart cookie, hvad er det så? Jo, når man kommer ind på en hvilken som helst hjemmeside i dag, som har tingene i orden, så er der en mulighed for, at du kan sige ja og nej til cookies, med sådan et cookie-banner, i hvert fald de danske sider skal have den. Det er jo, og nu skal Google og Facebook også stramme op på de her politikker, det synes jeg sådan set også er okay. Så skal man sige ja tak til cookies, eller man kan sige nej tak til cookies. Det man gør, når man siger ja eller nej til det her, det er jo, man siger ja eller nej til, at der er en tredjepart cookie,
som kan tracke din adfærd, og selvfølgelig også førstepart-cookien fra hjemmesiden. Førstepart-cookien, nødvendig viden skal altid være der, for ellers så bryder hjemmesiderne simpelthen sammen. Det bliver meget svært at lave en hjemmeside, uden at sætte nogle cookies og gøre nogle ting. Man kan lave ting og tricks med det, men førstepart-cookien er ikke problemet. Problemet er, hvis du for eksempel kører Pinterest, eller du kører TikTok, eller du kører Meta Ads, eller du kører Google Ads, eller kører hvilken som helst andet system, som er tredjepart, Klaviyo for den sags skyld, eller HeyLoyalty, hvis de bruger en cookie, eller MailChimp, eller det er ligegyldigt, alle de her stykker software, man smider ind på sin side, de er alle sammen sådan en lille tracking script liggende på dit site. Wilio, som er et pop-up system, også sådan en track liggende på dit site, og det er alt sammen med til at sikre, at de her systemer fungerer rigtigt. De kan genkende brugeren. Det er altså ikke noget software, som du er liggende på din side, eller noget data, som du bestemmer over på din side, men noget, der ligger på en tredje part, for eksempel Facebook, eller Meta, som det hedder, eller Google Ads. Det, der jo så sker, det er, når folk siger nej tak til cookies, så skal man selvfølgelig ikke track deres adfærd. Det er klart, så det er kun de nødvendige ting, det handler om. Det så handler om nu, det er, at lige om lidt, så vil der ske det, at alt det her data her, det, vi samler en masse data op, tredjepart cookies, vil ikke længere være understøttet næste år. Når vi siger næste, det er Google selv, der har været ude at sige, deres Chrome browser, deres Chrome browser fra sådan midt næste år, vil ikke længere understøtte tredjepart cookies. Og det vil sige, så kan vi ikke tracke brugere længere, hvis vi har et script liggende. Vi sender noget data over til Facebook igennem det her, eller Facebook for eksempel, Meta Ads, over igennem deres lille script. Det her script, det vil simpelthen ikke blive skudt af, det vil ikke blive fyret af. Og på den måde, så bliver det ikke indlæst i browseren hos folk. Og når det ikke bliver indlæst i browseren hos folk, så kan vi ikke se, at de har været logget ind på Facebook, så kan vi ikke lave noget remarketing på dem. Alle de her ting, selvom folk siger ja til cookies, så kan vi ikke gøre det alligevel. Og det kommer til at give os nogle kæmpe problemer, og det, iOS 17 vil gøre det samme. Heldigvis så er der en løsning. Det er jo selvfølgelig, jeg skal nok komme over på tavlen lige om lidt kort og forklare lige begreberne det her. Det er altså lidt vigtigt, at du tager stilling til det her, og det er vigtigt, at du gør det nu. Fordi jo før du kommer i gang, jo bedre vil dit datagrundlag være, alt andet lige. Du kan lige så godt få tingene skiftet nu. Og det, altså, nu må man sige, at den her, den var ikke så slem, som jeg troede, den ville være i første omgang. Men der er stadigvæk en grund til lige at kigge ind i det og sørge for at få tracking på plads. Det der jo i det, det er, at førstepartsdata, nu bliver det måske lidt komplekst med data det ene og data det andet, men når du har et script liggende fra Facebook på din side, de trækker noget data over til din Facebook Meta account, og derover der kan du så lave noget forskellig markedsføring over på den konto. Det er fint, det må du gerne, så længe at folk har sagt ja til cookies, ingen problem. Det der så er i det, det er, at adblockers og en hel masse andre forskellige serviceorganer og software, folk kan have liggende på deres browser, i deres browser, kan forhindre, at det her det lykkes. iOS 17 kommer ud nu, og der er nu her og i første kvartal næste år. Og den angiveligt, så vil den have en mulighed for, at du kan stoppe det her per default. Du sætter den simpelthen til incognito eller private browsing. Som standard kan dermed ikke længere blive tracket ud af den klient, altså den browser, du sidder i. Du kan kun, kan man sige, aflevere førstepartsdata. Det vil sige, data, som website opsamler, vil den stadigvæk aflevere. Nu handler det så om, hvordan kan vi bruge den adfærd, som folk har på siden, hvis jeg kommer ind på en hjemmeside og siger ja tak til cookies, hvordan kan website-ejeren så stadigvæk sikre, at de her data, de bliver sendt afsted til Google Ads, som bliver sendt afsted til Facebook, hvor de nu skal sendes hen, Klaviyo, Wilio, hvad man ellers bruger af forskellige ting og sager og værktøjer på sit website. Det kan godt lade sig gøre med noget, der hedder server-side tracking. Jeg vil super kort forklare det over på tavlen i gang. Jeg har forberedt tegningen i dagens anledning, for jeg synes alligevel ikke, at vi skal stå her og bruge alt for meget tid på det. Nu fik jeg kaffen galt i halsen i går. Der er ingen grund til, at du også får kaffen galt i halsen. Super kort. Der er sådan grundlæggende to forskellige måder, man kan anskue det her på. Man har en client-side tracking, og det er det her med, at man sidder igennem sin browser. Det vil sige, at når jeg sidder og går ind på din hjemmeside, så gør jeg det i en browser. Nu er der så, at alt data bliver afviklet i min browser. Det vil sige, at der for eksempel også er et Facebook tag, der ligger herinde. Det bliver afviklet i min browser. Lige snart det bliver afviklet i min browser, så kan min browser sige, ah, du er fra Facebook, du er tredjepartsdata. Det her med, at du sender data ud fra hjemmesiden til en tredjepart, det vil jeg ikke være med til, så den blokerer jeg. Det vil de her kunne gøre
relativt, det kan man gøre relativt nemt, for eksempel en adblocker. Det er meget naturligt, folk er ikke meget naturligt, og mange, der har en adblocker liggende på deres browser, så kan man ikke tracke adfærd. Hvis folk siger, selvom de siger ja til cookies, så kan man ikke tracke det, fordi den forhindrer tredjeparts data at blive sendt. Alle de data, vi normalt samler op, vel fra midt 2024, hvis Google Chrome ellers gør, som de siger, hvorfor skulle de ikke gøre det, så vil de blokere alle tredjeparts scripts. Det gør man jo, fordi man er interesseret i, at man gerne vil have nogle hurtige hjemmesider, tænker jeg, og det andet, det er også det her privacy statement, man gerne vil have. Hvis du bruger en Google Chrome browser, så er den lige så sikker, som du bruger en Safari på din iOS-telefon. Og det er jo de to absolut største browser, der bliver brugt i Danmark overhovedet. Det er jo Chrome, og det er jo iOS-browseren alene, fordi der er rigtig meget trafik, der kommer fra mobiltelefoner. Så den del, det er den måde, det hænger sammen på. Det, du så kan gøre ved det her, det er heldigvis ikke særlig svært. Man kan lige sige, hvad er fordelene først? Når du kører den blå, altså det, du gør i dag, så sker det, at folk kommer ind på din hjemmeside. Der bliver sendt en spørgsmål, et request, som man det jo hedder. Men der bliver sendt et signal op til din server, der siger, der er nogen inde på hjemmesiden. Du skal lige sende noget ned, så jeg kan vise den her hjemmeside for folk. Der er noget HTML, der er noget CSS og så er noget JavaScript. Og det bliver alt sammen sendt ned, og så kan man sidde og kigge på din hjemmeside. Det er jo skide godt. Det, den så også gør, det er den måde, som det er sat op på i dag, det er, at den smider også de her JavaScripts ind, altså de her tracking pixels fra Google Ads og Meta, bare for at tage to. Så ligger de der, og så har du måske også GA4 liggende på din side. Det kan være, at du har sat op, som du har gjort her. Det er bare et tænkt eksempel. Så har du tre forskellige pixels liggende på din side, eller tre forskellige JavaScripts, som så, kan vi sige, skal opsamle noget data og sende videre til Facebook og Google. Det er jo meget fint alt sammen. Det øjeblik, du siger nej til cookies, så må de her op selvfølgelig ikke blive vist. Så det er jo sådan, det er sat op på din side, så bliver de spærret. Det, der også sker, det er, at hvis folk siger ja til cookies, så bliver dit site langsommere, fordi den skal track alle de her ned. Og hvis du kigger på det, du sidder og surfer rundt på en hjemmeside, så nede i bunden, hvis man kigger på Google Chrome på en Mac, ja, det er meget længe siden, jeg har siddet på en almindelig PC, men på en Mac, der kan man nede i bunden af Chrome lige se, om den venter på et eller andet. Og nogle gange, så sidder den og venter på et script. Og det her script kan man lige se navnet på. Det er ret interessant. Så kan man se, okay, den her udbyder er faktisk relativt langsom. Nogle gange så venter den på Facebook, nogle gange så venter den på Klaviyo, nogle gange så venter den på Google, nogle gange så venter den på et eller andet tracking script, man har liggende, som lige skal læses ind, inden vi kan læse den næste side ind. Client-side, eller det er så client-side tracking. Server-side tracking foregår på en anden måde. I stedet for, at du har tre scripts, eller syv scripts, eller hvor mange scripts, du har liggende på din side, så har du kun et. Det her ene script, det sender data over til din egen server, og den server herover, det er det, der hedder en data capture platform. Det vil sige, det er en platform. Det eneste, den kan, det er, at den har et script liggende. Og det der er i forskellen fra tredjepart script, det er, at det her script, det sender data op til et subdomæne til dig. Hvis det for eksempel hedder ditdomæne.dk, din webshop, så kunne den hedde data.ditdomæne.dk, den adresse der heroppe, og så det første parts data. Det vil din klient, det vil browseren, der kommer og kigger på det her og siger, det er okay, det vil jeg gerne være med til, det er ikke farligt, jeg vil godt sende data op til dem her, fordi det er det samme domæne, det er ikke tredjepart. Det vil sige, udbyderen her, eller webshoppen her, har stadigvæk fuld kontrol over data. Når man så kommer ind på sådan en side som den her, og man har det her, server-side tracking kørende, så skal man jo selvfølgelig sikre, at ens cookie bliver sat korrekt, det vil sige, når folk kommer ind, på siden af siger nej tak til cookies, så må du selvfølgelig ikke spore adfærd. Det giver sig selv, så må du ikke sende data videre til Facebook og hvad de hedder alle de andre. Det må du selvfølgelig ikke gøre, men du må gerne holde data til din egen webshop, sådan så tingene de hænger sammen. Hvis de siger ja tak til cookies, og det er der heldigvis rigtig mange, der gør, fordi man har fundet ud af at sige nej tak, så er det bare, at hjemmesiden begynder at se ordentligt ud. Så mange siger ja tak, heldigvis. Så sker der det, at de data de bliver opsamlet korrekt. Der er kun et script, der bliver afviklet. Det vil sige, at din side bliver en lille smule hurtigere. Det er måske ikke sådan meget, men den bliver en lille smule hurtigere. De data, du får op her, dem kan du nu anonymisere. Det vil sige, at du kan forholde dig til GDPR-reglerne fuldkommen stringent. Du kan anonymisere data, inden du sender det videre, så du kan bruge det til for eksempel, nu siger jeg bare Facebook remarketing, eller til Instagram ads, eller hvis du kører noget i Metas univers, det kan være Google Ads, du kører nogle annoncer derover. Pludselig så får du rigtige data over hver gang. Det samme, det gælder også, du kan bruge Google Analytics 4 uden nogen problemer, fordi data bliver anonymiseret, og det bliver smidt ned, og du kan faktisk se data i systemet. Og på den måde er du fuldstændig lovligt kørende.
Det her virker måske komplekst og meget svært at forstå og meget uoverskueligt i første runde, men det er jo ikke sværere, synes jeg, når man lige sådan træder skridtet tilbage og siger, før der havde vi måske 5 eller 7 pixels, eller pixels, kan jeg sige det, pixel, 5 eller 7 JavaScripts liggende herinde, som gjorde nogle forskellige ting og satte nogle cookies og gjorde en masse ballade på folks computer. Det gør de ikke længere. Nu er der kun én, der gør det. Der er kun et script, der bliver fyret. En førsteparts cookie, din egen cookie. Den kan du så trække data over til din data capture platform, altså din, når jeg siger data capture platform, det er faktisk en server, der står herovre, men den her, det eneste den kan ikke behandle data andet, den kan anonymisere data, den gemmer det ikke, og så sender den det videre ned til klienterne i den anden ende, og så er vi faktisk i mål. Så da jeg fik kaffen galt i halsen i går, tænkte jeg, åh nej, nu bliver cookies forbudt, og der er sikkert meget galt, men så er det så deres egen side af cookie, der ikke er placeret korrekt, og de er ikke helt at styre på det, og de måske tracker på tværs af domæner og sådan noget, det må man selvfølgelig ikke. Men for dig, der har en webshop, så skal du overveje det her. Hvis du bruger penge på annoncering, så vil jeg sige, at det er et must. Jeg er i fuld sving med at implementere det på flere forskellige sider selv, og jeg kan se resultaterne, de begynder at tikke ind. Jeg får meget bedre data leveret. Nu har jeg en case i øjeblikket kørende, som jeg sådan er meget deep dive i. Jeg får meget bedre data leveret til Klaviyo. Jeg får meget bedre data leveret til Meta Ads, og jeg får meget bedre data til GF4, og jeg får super fin data ind til min Google Ads. Det er løsningen. Det er løsningen, man skal ud i, hvis man bruger bare, skal vi sige, et par tusind eller tre på markedsføring om måneden til sin webshop, så skal man over i det her server-side tracking. Det var sådan set bare lige dagens nyhed. Jeg vil lige brænde den af, inden at du også får kaffen galt i halsen og måske hører om det her cookie-værk. Ellers så er der ikke så meget andet at sige. Tak, fordi du valgte at bruge lidt tid her sammen med mig. Jeg håber, du blev klogere på nogle måske lidt nørdede, lidt tekniske ting. Jeg håber, jeg har gjort det klart og tydeligt. Hvis du har et spørgsmål om det her, så stil det hernede under, så skal jeg vende tilbage og forsøge at svare så godt og klart og rent, som jeg overhovedet kan, så alle er med på, hvad der foregår, hvad fordele og ulemper er ved det her server-side tracking i forhold til client-side tracking, som jo er den gamle måde, og server-side tracking, det vil blive den nye måde at gøre det på. Det er bare et paradigmeskift, det er en måde at se tingene på. Det er ikke, fordi det er, synes jeg, super komplekst. Det er et spørgsmål om, man lige skal tænke en anden tanke, end man måske tidligere har gjort. Synes du, videoen var god, og du gerne vil have flere tips og tricks her på kanalen, så kender du øvelsen, stik videoen et like, tryk på abonner og ram klokken, så ses i fremtiden. Ellers vil jeg bare sige, tak fordi du valgte at se med. Glæder mig til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej.